Jeg har haft den i fucking en dag. Ikke engang en dag. Og det her, det sidder også bare pisseløst, så det skal jeg også lige have fået fikset. Og så skal den nailes igen. Så ja. Så er der en ny pakke fra spilderen, så lad os komme med at fikse det. Godt så vi har lige fået kisteren med. Ja, jeg kom lige til at åbne den off cam, fordi jeg glemte at trykke tænd. Så ja. Vi har fået kickstarter. Og en masse bolcher. Så lad os gøre med at få prøve at sætte den på. Nu vil vi så lige hurtigt åbne den. Det er fandme smooth. Kan du? Ja. Så det vi har fået gjort nu, det er at vi har fået kickstarter på, som I kan se. Fungerer alt det der. Okay, så nu vil vi så prøve lige at få den startet. Og så se om det er, at alt det stadig fungerer. Som sagt, jeg har lige købt den for 2 dage siden eller sådan noget. Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Så nu vil jeg lige hurtigt prøve at skrue en halv omgang. Og så starter vi bare lige med den her. Sådan der. Så ser vi lige, om det lyder bedre. Så nu vil vi lige hurtigt prøve igen. Se om det er, at det fungerer. Så prøver vi lige at dreje en halv omgang mere. Ja, nu prøver vi for 100 gange. Så er det smukt. Godt så. Jeg tror, vi fandt problemet. Den er overhovedet ikke på. Så ja. Filmer vi ikke? Trappi. Så ja, vi fandt ud af, at det var, at karburatoren, den var faldet af. Nu vil vi lige prøve at sætte den på igen med sådan et spændebånd, så det lige blev spændt ordentligt. Så lad os prøve igen. Se, ja, normalt vil man jo tænde på tændingen, smide kickstarteren ud, og som sagt træde på den. Ja, det var godt nok tusind. Vi fandt ud af, hvorfor det var, at det var med at sætte nøglen i. Drej den, tændte den, og den så bare holdt i tomgang. Og så man bare kunne gøre sådan her, og den stadig holdt i tomgang. Det fandt vi ud af, hvorfor. Så. Går vi lige herom. Godt nok. Det er fordi, at det her kabel her, det sad med, nu ved jeg ikke, hvor det er. Det er også lige meget. Det sad med sådan noget tape her. Rundt om det, og det lå bare hernede. Og dinglede rundt, som mine fingre gør lige nu. Så vi fik lige sat det op på. Lige fik en strips på. Og hvis I lytter nu, så hvis I lytter nu, så kan man så tage nøglen ud. Så det er sgu meget rart.